Ja, i fortællingen om Ebbes døtre, der er det jo noget med, at ham faren er. Han tager ud, og så hans døtre der, de bliver hjemme, og de er meget utrygge ved, at deres far tager afsted. Fordi så er de jo pludselig alene. Og så sker der desværre det frygtelige, at far, så kommer der en herr Bodil og herr, Skarnil, eller sådan. Ja, Skarnil, det må være, ja. Og så har de omgang med de her små søde døtre, og det er jo ufrivilligt, skal lige sige, sådan at man er sikker på, at det ikke var pigernes egen skyld. Ja. Så er det vist noget med, at så kommer faren hjem. Ja. Og så fortæller de her søde små piger, at Ebbes, det var jo herr Bodil og herr Skarnil, der havde voldtaget dem. Og så bliver faren jo helt torset. Og så vil han bare slå dem ihjel, og det er værre noget, det er noget værre noget. Ja, og så løber faren ellers ud og henter sin hest og rider efter de her drenge.